Nu kommer der en fyr, jeg holder meget af at se, fordi han er bare herregrineren. Giv en kæmpe stor hånd til Peter Werner! Hej, hej, hej. Hold op med at klappe. Der er tid på. Stop. Godt, det skal være sjovt. Er I glad? Ja. Fedt. Er I glad for, at det hele åbner op igen? Ja. Fedt, det er jeg ikke. Ja, jeg er meget glad for, at vi kan komme ud og lave det her. Det skal jeg da ærligt indrømme. Men prøv at, der er mange ting, der var nemmere før, synes jeg. Ja. Under lockdown. Tinder dates. Meget federe. Der var en, hun sagde ude på en gåtur. Hvor skal vi gå hen? Jamen til mig, jeg tænker lidt. Det er sådan, Hun er sådan, jeg er ikke blevet coronatestet. Det er de lige glad med hjemme med mig, faktisk. Det er slet ikke noget. Seriøst, jeg har heller ikke savnet bytur. Første bytur, jeg er på efter alt det, der åbner op, så går ind i min kammerat op og bestiller 100 shots. Jeg tænker bare, okay, vi skal bare dø nu, eller hvad? Det er sådan. Det var lidt voldsomt også, fordi vi var to, så det var sådan noget. Der er absint i nogen af dem. Nå ja, okay, det bliver helt spændende, ja. Det var den sygeste brunch, jeg har været til det her. Så sådan det. Bror, jeg har boet i København i 6 år nu, og jeg kan ikke finde ud af herovre. Jeg er fra Sønderjylland, det ved ikke, om I kan høre. Jeg kan ikke finde ud af, om der er for meget service eller for lidt service. Jeg skulle ind og købe en sandwich, og så... Jeg gør det ret simpelt. Jeg går op og siger, at jeg skal have den der. Og kigger han og siger, ja, hvad skal der i? Er det ikke dig, der har den sjove bagelhat på, eller hvad? Ved du ikke, hvad der sker, eller hvad? Jeg bliver sådan lidt bange. Kan du ikke finde ud af at lave bagels, eller hvad? Jeg skal have sandwich jo. Jeg troede lige pludselig, at jeg havde Alzheimer. Jeg havde glemt, det var mig, der var på arbejde. Jeg bliver sådan helt... Hvad fanden snakker du om? Jeg prøver igen. Er det ikke dig, der er ekspert til pege igen? Den der op, siger jeg for fanden. Kigger han igen. Ja, hvilken brød? Siger, har du ikke bagt noget, der passer til, eller hvad? Er det bare mig, der bestemmer alt her i butikken, eller hvad fanden er det, vi laver? Jeg ved det ikke jo. Jeg gider ikke de der beslutninger. Jeg hader det. Fint, knækbrød. Det er helt væk. Står vi der, han bliver ved. Rucola, hvad? Hold nu kæft. Passer det sammen? Rucola, iceberg, jeg ved det ikke på dig. Jeg ved det ikke. Lad være at spørge mig, om han bliver ved. Bacon, okay. Jeg ved jo ikke, om man laver en sandwich. Så har jeg ikke givet 120 kroner for en hernede ved dig jo. Jeg er jo idiot. Jeg står derhjemme og får lavet en selv. Så er det med pollychokolade og laks eller andet. Jeg ved ikke. Hvad fanden er der passer sammen jo? Jeg hader det der. Vi stod og diskuterede mega lang tid. Han blev ved med alt muligt, brød og knæk, og jeg ved kraftedeme ikke, hvad er. Og jeg lige så siger, jeg skal have en dansk vand. Så siger han, med eller uden brus? Siger, nu stopper du kraftedeme.